Her har vi Google Nexus One. Undskyld, jeg mener Desire. Og ja, den minder altså utrolig meget om Google Nexus One-telefonen. Designet er nærmest identisk. Den er 11,9 mm tyk. Men noget nyt, der er, som er fysisk, der er på den, det er den her knap hernede under, lige under skærmen. Det er vel sådan til en, den er optisk. Så det er faktisk meget fedt. Den går ikke så lidt i stykker, og den er også mere modstandsdygtig over for støv og slag osv. Styresystemet i Desire er Android 2.1, og der sidder en ny version af HTC's eget Sense. Og vi har bladret lidt i den, og det ser ud til, at der er rigtig meget fart over feltet, når man kører rundt i systemet. Men altså, det er sådan lidt typisk Android, det går bare skide hurtigt. En ny feature, som HTC har smidt i Sense, i den nye version af Sense, den kalder de for Friend Stream. Og her der bliver al info om de venner, man nu har på telefon og kontakter, de bliver simpelthen bare samlet under en lang Friend Stream. Når den kommer på markedet, så har den måske flash 10,1 i telefonen. Og det betyder, at man så kan se rigtig web-tv på den. Men det er lidt usikkert. Vi har ikke helt kunne få det restet ud af HTC. På bagsiden, der har vi et 5 megapixel kamera, der er fotolampe og autofokus. Og ja, egentlig så er der ikke så forfærdeligt meget nyt i Desire. Har man Google Nexus One i forvejen, hvis man er der i USA for at hente den, så er der nok ikke rigtig nogen grund til at købe den her telefon. HTC de siger, at de har kontakt til alle de store operatører verden over, og vi håber selvfølgelig også, at Danmark bliver inkluderet på den front. Når den kommer til markedet, det ved vi ikke endnu. Prisen er også usikker, men må ikke vi lander på et sted under 4.000 kroner.